Jeg vil vise jer vores sommerskåne bukser fra Ergoa. Sommerskåne bukserne er fremstillet i 30 denier, hvilket gør dem transparente, så de ikke syner under kjolen. De er fremstillet efter Økotex-standard og er antibakterielle. Sommerskåne bukserne afhjælper varme lår, der gnider mod hinanden og skaber friktion. Mange døjer med irriteret hud mellem lårene, og det afhjælper sommerskåne bukserne. De har et blødt kantebånd i taljen og nede ved lårene, så man slipper for kanter og irritation. Der er ikke noget, der strammer. Vi har dem fra størrelse 38 og op til størrelse 60. Fra størrelse 48 til 50 har de en komfortkile, der giver en ekstra god pasform. De er fremstillet i nylon, hvilket gør dem lettere at have på, og de får kjolen til at falde elegant ned langs kroppen. Du kan købe dem på vores webshop, thissocks.dk.